I går på himlen over Nikolaj. Midt om natten får Penelope samlet Kaja og de to andre programmører i det røde hus for at finde ud af, om man kan spille en sang komponeret af Raven-robotten, der er blevet placeret i laboratoriet, hvor hun ikke kan se Troy, og derfor tror, at hun er helt alene. Kaja giver en hånd med til arrangementet, og det lykkes Jill at synge sangen. Og der er en chance for, at musikken kan bruges som samlingspunkt, når julen er overstået. Og at den nedlukning, Kasper og Camille har oplevet, kunne have været undgået, hvis der havde været musik og koncerter derude, som de begge to havde kendt til. 18. afsnit. På den 18. dag i julen var Marianne gået ud selv. Over på arkaden skulle hun de fleste aftener være DJ, men på det sidste havde Martin tilbudt sin hjælp, og hun havde taget imod hans tilbud. Det var et stykke tid siden Marianne havde været ude på egen hånd, og hun forsøgte at holde sig selv fra at virke alt for interesseret i stedets højtalersystemer og alt det tekniske. Hun kendte de andre DJ's i byen, og de vidste, at hun havde fri, så hun blev ikke sat til at gøre noget. Og det var ikke særlig nemt for hende. Men hun vidste, at Max ville være i nærheden, for han havde lovet at tage et kig på opsætningen til højtalersystemet i diskoteket den aften. Max gav ofte en hånd med nede i byen, og blev ofte involveret i at reparere ting, hvor han kunne. Hun havde også hørt om de to piger, der nogle gange kom på diskoteket. Og hun ville helst ikke virke alt for nysgerrig, men i aften var der to piger i baren, der faktisk passede til den beskrivelse, som de andre DJ's var kommet med, og de så ud til at have en god aften. Der var ingen rigtig vidste, hvem de var. Heller ikke Max. Men de to piger havde været i snak med de andre DJ's, og de havde anbefalet en smuk, stille sang, der aldrig var blevet spillet på diskoteket før. De havde haft sangen med på et USB-stik, som heller aldrig var blevet sat i noget sted. Det havde aldrig nået at få kontakt med nogle af de bærbare computere, de andre DJ's havde, og alligevel fandtes sangen på deres playlister næste morgen, og ingen af dem kunne huske, hvordan det var gået til. Max havde hørt historien, men han vidste ikke helt, om han troede på den. Byen havde mange musikere, og som DJ fik man tilbudt filer hele tiden fra kunstnere, der håbede, at man ville afspille dem. Sådan en fil kunne nå frem på en playliste på mange måder. Julemanden meddelte, at rumskibet Juliana ville gå i kredsløb om jorden inden for nogle ganske få dage, og Jill og Rebecca havde forberedt en masse færdige løsninger til Kalinka. Så kunne Kalinka være med i den sidste fase af produktionen, sammen med julemanden og Juliana, når de ankom og de to skibe skulle kobles sammen. Julemanden håbede på det bedste, for han vidste ikke helt, hvad han skulle gøre med Kalinka. Han havde prøvet at kontakte hende mange gange, men han var ikke så god til at læse koden. Han havde også prøvet at blande sig helt udenom og lade de to store rumskibe kommunikere på egen hånd. Og ud af det var der kommet et buskads af kode, som han ikke forstod. Men tilsyneladende var Kalinka kommet med den sidste sætning i samtalen mellem de to skibe, okay. Og julemanden undrede sig over, hvad Kalinka havde sagt. Han tegnede hurtigt symbolerne fra koden, så Jill kunne se dem. Hele overstået alene igen er jeg det når. Okay, det betyder, når det hele er overstået, er jeg alene igen? Aha. Mange tak, sagde julemanden.